Det er det der King of the Hill, ikke? Nå, jo, The Rush. Oh, Destroy. Det er det ikke. Det er kun på Bagderbrud. Han ligger ned på samme mod mig. Han ligger der. Yes. Ja, han har smidt en claymore på den. Os. Der er en, der hedder Os, der kan rive. Nej, overtime. Jeg fik ham med min claymore! Jeg fik med claymoren! Vin! Jeg sagde en enemy, Fik ham. Jeg har der råd. Jeg kan jo ikke, fuck. Det så faktisk. Dernede. Til venstre for dig. Ja. Så jeg kan ikke få en ryg med her. Kommer ned. Jeg fandt lige rigtig godt spot. Jeg tager ud. Ja. Let's go! Og så igen. Jeg kom bagfra. Nakker dem. Victory's imminent. Vi fucking gjorde det, mand. GG. Holy shit. Okay. Fucking we're going to fucking... Oh shit! Welcome! We're going to Goon City! Gooning time! Okay, så... Wow! Der er ild i mig. Ja. Oj, der er en dernede. Den der. Jeg fik ham næsten. Jeg overlevede det. Ja, det er døde. Du er midt i road open, man. Jeg kan ikke komme ud til dig. Fuck, det kan jeg godt. God mand. Du henter både. Ja. Fik ikke både. Fik ham. Robber! Ej, der var to, mand! Fuck. Bare sige mit navn. Get kom her. Kom her, pick me up. Jeg troede, de ville have en chance.
Så tank. Der står tank. Vi har A. B. E. Ej, vi finder. Åh. Det var eddermame med et comeback, der fucking ville noget, det der.